Ser vi igennem tid med dem, der har en flot bred ryg, så har de alle sammen én ting til fælles. De er bum stærke i deres rows. Ikke det her hygge squeeze, det skal lige mærke det i musklen. Nej, det skal være tungt, men med ordentlig teknik. Det har folk med en flot bred ryg til fælles. Hvis du er ny her, jeg har en kandidat i idræt og en bachelor i ernæring. Jeg laver det her video, fordi jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide at formidle. Jeg har samtidig hjælpe mig selv, for som man siger, den bedste måde at lære er ved at lære fra sig. Så i dagens video kommer du til at gå igennem den proces, min fysisk personlige træningsprospekt går igennem. Det er med at lære at trimme frivægte. Så dagens video er rows. Det er også det, man kalder et horisontalt træk. Med kabel. Det kunne være horisontalt træk med frivægte. Det er det, vi gennemgår i dag. Næste øvelse, I lærer lidt som en 5%'er, bent over rows, også kaldt horisontalt træk. Igen er det samme gældende som ved push-ups. Jeg ved godt, det er det ikke horisontalt, men når man taler om de her ting, så taler man om din stående position. Så du trækker mod dig selv, så vil det være horisontalt. Som altid er det tre cues, altså tre ting, du skal holde øje med. Det første er spænd i kåren, halvvejs nede, træk mod navlen. Det jeg vinder med halvvejs nede er, du behøver ikke gå helt så dybt, som jeg gør. Men jo længere du kommer op, jo mere er det øvre ryg, og jo mere du kommer ned, jo mere er det hele ryg. Men for guds skyld, lad være med at stå næsten halvt oprejst, som man ser rigtig mange gøre. Det er snyd. Du kan løfte meget mere, men du snyder dig selv. Så halvvejs nede, find en position, du føler, du er stærk, og så stå der. Der er som altid nogle klassiske udfordringer, der går igen. Det største, jeg ser, det er simpelthen, at dunken den er i vejen. Der er den nemmeste løsning, det er ned i vægt. Vi skal have t-shirten, der skal stramme på ærmerne, og ikke om dunken. En anden løsning er at vælge håndvægt i stedet for vægtstangen. Det næste kan være, at ryggen svejer, at du står og krummer i ryggen. Her kan du med fordel øve positionen hjemme i spejlet. Den første og letteste skalering er en body weight row. Nogle måske argumenterer, at den er svær, det kommer sgu an på, hvor tung du er. Men det kræver selvfølgelig også, at du kan holde kåren stabil. Der er flere måder, du kan ændre på sværhedsgraden på den her øvelse. Det ene er vinklen. Jo mere du skal trække dig selv opad som en pull-up, altså jo højere stangen kommer op, jo sværere bliver den. Og jo mere du lægger skrå, jo lettere bliver den. En anden måde, du kan justere, er simpelthen ved bare at trække benene ind under dig selv, for så skal du løfte mindre din krop. Så jo tættere benene er på dig, jo lettere bliver den. Den næste skalering er bent over rows, altså du bøjer dig forlæns, men med håndvægte vs. stang. Igen er den lettere med håndvægte, fordi du har en dunk eller en krop, den banker imod. Her gentager jeg noget, I kommer til at høre rigtig mange gange, så mange gange bliver træt af mig. Husk at køre hele bevægelsen helt ned ad stræk. Magien sker i strækket. Og ikke lave de her halve gentagelser, man ser, man laver der, og som rigtig mange andre også laver. I snyder fandme jer selv. Sidste og sværeste skalering er selvfølgelig vores bend over row, men med vægtstang. Igen, hvorfor den svære, det har vi snakket om, men det er fordi, der ofte er noget, der står i vejen. Det var dagens video. Fik du gavn af videoen, så endelig del det med din makker. Eller smid en kommentar omkring, hvad der kunne gøres godt og gøres bedre. Et like og subscribe og alt det her selvfølgelig også altid værdsat. Moin!